AGF har taget til til Viborg, hvor der skulle dyste som at undgå en plads i playoff-kampene mod nummer 3 i Nordic Bet Ligaen. Men det var hjemmeholdet, der kom bedst fra start. Der var nemlig bare spillet 10 minutter, da Christoffer Pallesen satte tilgå i højre side. Han fandt Jung Bin Park, der på smukkeste vis fandt vej til netmaskerne bag sagsløs Jovanovic. Det ser ud til, at Park tager alt for god tid, men han finder altså alligevel plads til at sætte den følte afslutning afsted. Men der skulle bare gå få minutter, så var der far på færre i den anden ende. Martin Spellman tager et karakteristisk break og ender i en position i feltet, hvor han modtager bolden fra Elmar Bjarnason. Det ser i første omgang ud til, at bolden kan løbe til Spellman, men så kommer Sebastian Grønning noget klodset ind i GF'eren, og så kan dommeren ikke gøre andet end at pege på pletten. Fra 11 meteren er Morten Duncan Rasmussen sikkerheden selv, og så bringer han sig op på 140 Superliga-kasser i karrieren, hvilket gør ham til den mest scorende i Superliga-historien. Kasper Juncker har haft lidt svært ved at finde vej til nettet i foråret, men angriberen viser halvvejs ind i anden halvleg, hvorfor han netop er udtaget til sommerens U21 EM-slutrunde. En lang bold på Husgaard bliver løbet op af Juncker, og så sparker han den sikkert i kassen. Fremragende løb af Juncker, og så var AGF op på to vigtige udvalgmål forud for returen på søndag. Det så længe ud til, at Kasper Junkers mål var nok til at sikre AGF sejren, men så dukkede Sasse B. op i kampen sidste minut og prikkede bolden i nettet med en lang tog. Alexander Jovanovic, der i del forår har sat klubber på ved at holde 4 clean sheets i træk, så alt andet end overbevist ud i den situation, og så ender det 2-2 mellem Viborg og AGF. FC København og Brøndby tabte endnu en gang, og så vandt FC Midtjylland i Farum efter en meget kontroversiel scoring. Der er også gang i playoff-spillet, hvor det blev til 3x deling i porten. Esbjerg og Horsens spillede 1-1 i den første kamp om at undgå direkte nedrykning. Viborg hentede med en sen scoring 2-2 mod AGF om den sidste playoff-plads i nedrykningsspillet. Og så endte OB Randers 1-1 i Europa Playoff. Der er nu lagt op til en direkte finale om bronzen og en sikker plads i Europa League-kvalifikationen, når FC Midtjylland og Lyngby mødes i sidste spillerunde i mesterskabsspillet. Du kan se den kamp direkte på TV3 Sport 2 på søndag fra kl. 15.30, mens du kan se returopgøret mellem AGF og Viborg på TV3 Plus fra kl. 17.50. Det var alt for denne omgang rundt om runden. Se med igen i næste uge, hvor vi igen giver dig det komplette overblik over Superligaen.